En Jeep Grand Cherokee er skabt til at tage kampen op imod BMW X5 for eksempel. Så naturligvis så skal man køre til BMW-land for at afprøve den. Ikke mindst fordi den her model er udstyret med 20 tommer alufælge og sådan en semi-lavprofildæk. Og ude i motorrummet er der så i øvrigt en 250 hestes dieselmotor. Det er sådan en, der kan køre rigtig hurtigt, og den skal man naturligvis køre med på en tysk autobahn. Så kommer man fra København, så den naturlige vej, det er at tage over Rødby Puttgarden med Scanlines, og det er lige præcis der, jeg holder og venter på færgen i øjeblikket. En Jeep Grand Cherokee udmærker sig ved, at den er et udstyrsstykke uden sidestykke. Alting er elektrisk herinde. Sæderne eksempelvis, både her i førersiden og over i passagersiden, er fuldt elektriske. Den har luftaffjedring, det vil sige, at den kan hæves og sænkes, og det er så dels en fordel, når man kommer ud og kører på de tyske autobahn, så er jeg ret sikker på, fordi så sænker luftaffjedringen simpelthen niveauet for bilen, den kommer længere ned mod asfalten, og så står den bedre fast, er mere stabil, og samtidig så forbedrer sig aerodynamikken, sådan at man ikke bruger så meget brændstof, og i øvrigt kan komme op og køre de over 200 km i timen, som sådan en bil den er i stand til. Men skal vi ikke se at komme ombord på færgen? Det går ret hurtigt nu om dage. Man kører ombord på færgen i to spor, så det er overstået på et øjeblik. Det er næsten som at køre ud på motorvejen allerede nu. En sjov ting i øvrigt her ved Jeep'en, det er, at når man vil aktivere vinduesviskerne, så har man egentlig kun én arm at gøre det fra. Jeg tror, det er noget, man har overtaget fra Mercedes, og så er der jo mulighed for, i stedet for at have automatgearvælgeren, som i denne her, nede i midterkonsollen, så have den opberettet. Men det har man altså ikke. Her er den nede i midterkonsollen. I øvrigt en 8-trins automatgearkasse af samme type, som man finder i en BMW X5 og i en Land Rover, eller Range Rover er det faktisk. Og så kom vi ud på det tyske autobahnnet. Og om sanden om vejret ikke også blev bedre, nu har vi solen lige imod os, men jeg håber, I endda har en fornemmelse af, hvordan det ser ud, når vi kører. En af de ting, som er helt centralt med en bil, der er så høj som den her Jeep Grand Cherokee, det er, at tyngdepunktet, til trods for at det er skudt op, ikke giver urolig kørsel. Og det er lige præcis det, man oplever her. Jeg har kørt meget hurtigere, end jeg gør i øjeblikket. Jeg tænkte, det var klogere at lige dæmpe tempoet en anelse, når jeg skulle fortælle jer en lille smule om bilen. Men i alle tilfælde, så er det høje tyngdepunkt noget, der normalt vil få en bil til at vippe og være ustabil. Og der skal altså, og det har vi så godt nok også oplevet undervejs, der har været lidt sidevind indimellem, men der skal en meget kraftig sidevind til for at bringe denne her Jeep Grand Cherokee ud af kurs. Affjedringen er moderat. Og skal man sammenligne den for eksempel med en BMW X5, så må jeg konstatere, at man kan egentlig ikke rigtig sammenligne de to. De kører meget forskelligt, men de har de samme grundegenskaber. De er stabile begge to, og det synes jeg er meget centralt, fordi en Jeep jo altså er bygget af amerikanere til at køre rundt med maksimalt 120 km i timen på amerikanske motorveje. Det er så også det, vi kører lige i øjeblikket. Men den kan altså også godt håndtere det europæiske vejnet, og det synes jeg er en meget, meget vigtig egenskab.